Kør. Her har du iWall board og iWall op på væggen. Hvis du trykker på vores ikon her, så får du værktøjslinjen frem, hvilket gør det muligt at tegne på væggen. Vi kan prøve at lave et eksempel her, hvor vi tegner på vores skrivebord. Kan du se det? Okay, så har du en baggrund, du kan bruge. Det her er vores indbyggede flip over, som vi også kan gå ind og tegne på. Og vi har nogle forskellige baggrunde. En lineær baggrund, og vi har en ternet, hvor du kan gå ind og lave en graf. Hvis du skal bruge PC, så bruger du pennen som en mus, hvor du kan gå ind og vælge for eksempel en mappe og gå ind og finde nogle forskellige filer. Det kan godt være, at jeg lige skulle have min Dropbox på den her.